Så er det ved lørdag, ja, og i den her uge har det været sådan lidt meget småt med film her fra værkstedet af. Men i dag, så bliver det måske en sjov film for nogen af jer, fordi at, jeg skal nemlig rode med noget, som jeg synes er rigtig sjov, og det tror jeg også, at I lige synes måske det er sjovt. Og nu her for morgenen, så spurgte Anne mig om, hvad skal der videre med det der vindue der i køkkenet? Så jeg tænkte, nej, det skal jeg ikke. Fordi i dag, så skal jeg nemlig have leget med den der travler der, fordi at der er lige nogle små ting, jeg lige skal have kigget på. Og så skal jeg så lige begynde med mig selv om, om jeg skal kigge på en ting, som hører til den der travler der, fordi at den skal klargøres. Ja, fordi at hvis ellers alt gør vel, så i næste weekend, så skal jeg nu i arbejdsgaden. Ja, og noget af det, som lige skal kigge på, det er, at hele forenoen med styretøj og nøg skal have en fjet. Ja, og en anden ting, som jeg lige skal have lure på, det er, at den her dingenøje stang, som ligger her, har i sin tid været koblet på noget haløjse, som sad herhenne, der hvor jeg satte den her kofangerfætter på at afmontere noget. Og det har jo i sin tid været til at hæve og sænke klippebordet med, som ikke er på den her mere. Og nu ligger den bare rasset her. Så det skal jeg lige have fundet ud af, hvordan jeg piller den ud herinde under et eller andet sted, så den kan komme væk. Og det gør så også, at det måske er blevet lidt nemmere at komme til den der prop der, når man skal have olie ud af motorer. Og nu skal jeg lige se, om jeg har nogle stumper til det her show her. Sådan at livet måske kunne blive lidt nemmere for mig, når jeg skal skifte olien på det der fis der. Ja. Men først så har jeg sådan en lille bit opgave, fordi at nu skal jeg lige have blavet plads hen i værste, sådan der er plads til arbejden. Og det gør jo så lige, at jeg lige skal rydde lidt op, fordi at nu vil jeg jo gerne sådan have herhen et eller andet sted at stå. Nu har jeg sådan en helt ballade til at lægge alle mulige skrammel. Og jeg har også en masse skrammel til at lægge under mit bord og på mit bord, og jeg har en masse skrammel til at stå derhen. Så det skal lige justeres lige først. Ja. Så blev der lige pludselig sådan lidt mere plads. Det var det med daily. Og nu tror jeg det, at jeg starter med bliver og se om jeg kan finde ud af, hvordan jeg får den der fætter der pillet ud. Og nu har jeg sådan en rimelig lumsk anelse om, at jeg skal have fjernet den der ting, som der er på den her traktor. Som jeg ikke har set nogen andre traktorer, det her mærke har jeg stadigvæk, eftersom de er så gammel, fordi at her foran sædet har vi jo sådan en dejlig reservebenzindunk til at stå. Og nu ved jeg sikkert, om der har ikke været sådan en tudfætter på et eller andet tidspunkt, man kunne skrue på den der, når man skal fylde benzin på, fordi at jeg tror, det bliver svært at bruge den der dunk til at hælde benzin på den der traktor med, uden at spille ud over det hele, i hvert fald hvis den er helt fuld, sådan som den er lavet, den der. What? Oh, det kan man godt se, måske. Og så er der lidt stå på min kamera, linse, kan jeg se. Er det ikke det? Jo, måske skal det simpelthen få den godt regnet om lidt. Fordi at den der stang har vi til at sidde her. Og nu kan der måske være nogen, der vil sige, hvorfor piller du ikke hele skidtet af op til det der håndtag, som sidder der? Det kunne den også godt gøre, men nu sidder der sådan noget kontaktfis hernede bagved her. Og det har jeg ikke lige lyst til at rode med lige nu, med at pille af. Og det gør jeg så, at nu hvis jeg tager det her håndtag her ud, og rykker den her op, jeg kan så gøre det nu, fordi den der stang, den sidder på, så går den imod eller andet hen på foran af traktoren. Fordi nu hvis man tager det her håndtag og rykker den her hen, når traktoren er stoppet, så kan det ikke lade sig gøre at starte den, fordi det er sådan en sikkerhedsfætter, der sidder hen bagved, som gør, at man kan ikke starte traktoren nu, hvis der havde været en klipper på den. Så korter den tændingen. Det er sådan set egentlig smart nok, så det jeg kun lige vil gøre, det er, at jeg skal finde ud af, hvordan jeg piller den her stang her ude bagved. Det bliver nok ikke så svært, fordi det sidder garanteret sådan en lille bitte, hvis jeg skulle snakke spidt heromme på den anden side, som måske ikke er sådan helt vildt nem at komme til, men det må jeg så lige prøve at se, om jeg ikke lige kan få rodet med. Nu skal jeg i hvert fald lige se, om at ej, lige kan få tørt den af støv og den her linse, eller hvad det er, sådan I bag kan se, hvor det er laver, måske, er. Ja. Nu ser det ud til, håber jeg i hvert fald, at det er sådan rimelig nemt for noget, for det sidder sådan en lille split herinde, men heldigvis, så var han af bøvet ret møg, så det var nemt at få den ud. Så nu skal jeg se, om jeg kan få den her fætter her af her. Og
Skal jeg så lige se, hvordan jeg får den viklet ud her en dag med. Kan du være her et eller andet sted måske? Nu skal jeg så lige passe på, at jeg ikke får den viklet ind i nogle ledninger, alt muligt andet sjovt herinde bagved. Nu skal man måske dreje den på en eller anden bestemt måde, for den kan være der her. Har vi fat i noget herinde bagved, eller hvad? Upsi! Hvad er den? Nu kan jeg se, der ligger en seriøs masse skrammel. Nu måske kan det lort herinde under. Og det tror jeg da måske, at jeg lige skal prøve at se, om jeg ikke kan få. Bare nu er det ud i hvert fald. Så det kunne måske være, at jeg skulle åbne nødudgangen derhenne bagved. Og så ser man måske kunne få stavlet røret af en støvsuger herinde under. Jeg har ikke godt nok sådan lige en hurtig sjov skæg idé med. Måske lige at blæse ud med min luftpistol, men så kommer jeg til at suge en ud over det hele. Og nu har jeg faktisk lige fejlet gulvet, når vi lige står her, så det ville være dumt at grise det til igen. Ja. Nu ved jeg jo så, at nu hvis jeg lige sænker hele den her ramme her, hvor min liftarm de sidder på, så vil jeg få lidt mere plads til at åbne den der låter, men så kan jeg så lige se, om de her lige gider at flytte sig. Hey, det gør det! Det er måske lidt godt, men smart her en gang imellem, for I skal lige få den her til at hænge her nede på bagaksen her. Så er det nemlig meget nemmere at åbne den her. Men så bare lige, om den gider at blive... Gider du blive hængende der? Nej, det gider den selvfølgelig ikke. Nu hvis der skulle være nogen af jer, som lurer lidt på, hvorfor der er den her lille lem, der er bag på den her trauter her, som er åbent lige før her. Det er så fordi, at dengang, hvor den her traktor var helt ny måske, og den var den kørt som plæneklipper, så har han over bagvænden her, der har været sådan en græsopsamler fætter. Og den er så været forbundet til noget, som har siddet herinde bag, hvor det der firkantede hul der her, som så har forbindelse ned til remskiven, som sidder på bagtøjet her, på en eller anden måde, som jeg ikke ved, hvordan det har været skruet sammen. Og nu kan jeg så lige fortælle historien igen. Jeg var købt den her traktor, inden jeg fik den hjem. Der var bagtøjet, eller gearkassen, der er bagpå i smadret. Fordi der var nogle tandhjul og nogle lejer, der var gået i udu inden i den. Og ifølge ham der planeklippermanden, som jeg købte af, så mente han, at det var en svaghed, de her Westwood havetraktorer havde, at græsopsamleren trak på det der remskivefis, der er på bagtøjet. Fordi han mente, at det var det, der var med til, at de der tandhjul og lejer, som sidder nede i bagtøjet eller gearkassen, at de ikke kunne holde. Om det passer, det er så svært at sige, men eftersom at han var sådan en rimelig gammel rotte i faget, ham jeg købte den af, så tror jeg måske godt, man kan stole på, at det kunne være rigtigt. Ja. Nu er det så næsten ved at tage hele overhånd for mig med det her rengøring, fordi nu har jeg lige stået og pusset motorhjelpen af her på den indvendige side. Det blev faktisk egentlig rigtig fint. Nu skal jeg så bare lige blive indrømme, selvom man gider gøre resten hernede bagved. Og nu er jeg så også ved at krasse rundt med en spartel her rundt omkring ved motoren her, for at få det værste af alt det her skrammel af, som sidder her. Men nu tror jeg nok, det næste jeg vil gøre, det er, at jeg lige skal have smurt
Nu er det her skrammel her ved forhjulen, og så skal jeg lige have noget mere luftput i det her dæk her, fordi at der er ikke sådan specielt meget. Der er i hvert fald ikke nok i. Og nu har min dårlige hukommelse spillet mig et pus, fordi at, jeg synes bestemt, at jeg kunne huske, at der var smørnipper i de her nav her på de her hjul her, men det er der så ikke. Den ene smør, eller de ene smørnipper, der er, det er dem, som sidder herinde bagved. Der sidder nogen her til at smøre den her spindelfætter med, som sidder her. Og det er sådan set også fint nok, men nu vil jeg så også gerne have de her hjul her givet noget fedt, fordi så vidt jeg husker, så sidder der sådan nogle messing eller bronzebøsning eller et eller andet herinde i, og det vil være godt til det at få noget, så jeg tror måske, at jeg skal have fundet lidt åndkraft, og så lige her foran hævet på det her dyr her, så jeg kan få de her hjul her pillet af. Nu kommer man til at se lidt funny ud. Lige sådan en sjov lille ting, jeg lige kan vise her, det er, at der måske er nogen, der lurer på, hvorfor sidder der sådan nogle store skiver her? Det er sådan lidt nogle uautoriserede nogen, men det er sådan nogle, jeg satte på den her, hvor at jeg fik den, fordi at den, hvor jeg fik traktoren, så hver gang man drejede med den, så kunne indersiden af fælgen her, måske, der er ikke noget maling tilbage her, så var der så meget slør i mellemrum mellem det der, at den her side af fælgen her, kunne gå ind og så ramme hjørnen på den her styrestang her. Det vil jeg altså sige, at det ikke er sådan skide smart. Så fik jeg så proppet sådan nogle store skiver imellem på den her side. Jeg har så også gjort det samme herovre i den anden side. Det er så bare sådan lidt på en anden måde. Og måske kan man se, at den her traktor her, hvis jeg nu lige prøver, så man kan dreje kameraet lidt, nok har kørt lidt mange meter, fordi at hvis man kigger hernede nogen, så kan man se på aksen her, at den er meget slidt herude i enden her, dyt, og herinde, det er jo så der, hvor de der bøsninger sidder og kører, som er herinde i fælgen her. Og det er da sådan set ikke sådan helt vildt meget at gøre ved. Altså man kunne sige på en eller anden måde, det måske være smart at få sådan nogle nye af de her spindler her, men det er nok ikke nemt at skaffe sig nogen, eftersom det er sådan en gammel traktor, man kunne prøve på at strikke et eller andet sammen selv, men nu vil jeg så få det her gået lidt rent, det her for det her rust, fordi som man måske kunne se, så er jeg sådan lige lidt svært ved at trække hjulet ud af den her. Og den anden side, der er det meget nemmere. Nu vil jeg så lige tørre noget alt det her gamle tørre fedt her af. Og så skal jeg så have proppet noget nyt ind i fælgen, eller ind i navet her, eller bøsningerne her. Og nu er det her så skruet sådan sammen, at de her bøsninger, som sidder her, ikke går hele vejen igennem fælgen. Så her inde i midten her, der er ligesom sådan et, hvad man siger, mellemrum eller et eller andet, og der har jeg så prøvet på at få jogget så meget fedt herinde i, som overhovedet kan lade sig gøre, sådan at det er sådan, at man kan forestille sig, at der er sådan lige lidt at tære derinde, hvis det er. Og nu skal jeg så lige have smurt mine spindler her ved hjælp af de her smørnæbler, som sidder her, men nu er jeg så lige kommet ud i, at jeg tror faktisk ikke, at der er noget fedt i min fedtsprøjt, som jeg har til at lægge her. Så nu skal jeg så lige prøve at se, om at jeg kan være så heldig, at jeg har en ekstra fedtpatron til at lægge. Nu er det dæmme meget sjældent, jeg bruger sådan en fedtsprøjt der. Så det er nok ikke lige det, som jeg har allermest af til at lægge på lager. Nej. Når jeg lige var på mit olie- og fedtlager og fandt så lige ud af, at jeg havde faktisk noget smør og fedt til at lægge, og det her, jeg har, det er sådan noget Texaco Starplex IP2, som skulle være rigtig god til kugle, leje og alle mulige mærkelige ting, og som man kan se her, entreprenører, maskiner og biler og alt muligt andet. Så jeg tror, det er vældig fint. Så nu skal jeg lige se, om jeg kan få den her proppet i min fedtsprøjt. Og også se, om jeg får sådan en grim overraskelse med, selvom jeg ikke tror, der er op meget i den, der den er helt fuld stadigvæk, men det tror jeg altså ikke, den er. Nogle gange så kan sådan her godt være spændende, og nu det her, det er også sådan en der har lagt det længe, den her, så det er sådan lidt indtørt noget af det her, men Jamme!
Nu ser man kan få det her skrammel ud, der sidder herinde i. Eller man skal stå og mugge med det. Nogle gange så plejer de bare lige at fise ud af sig selv, når man ellers løsner den her fætter her, hvis ellers kan. Ej, den kom der. Jeg tror måske, at det her, det er en model lidt gammel, den her. Skal jeg måske gemme den her, gå den rigtig fin ren, så den har noget til at stille på en af mine sjove hylder. Jeg tror i hvert fald måske, at jeg skal køre noget fedt igennem den der sang, der godt stod tid, fordi at det her, det er godt nok sådan lidt stiv i det. Ja. Nu efter at have mukket sådan lidt med min finsprøjt, ikke sådan helt vildt, så har jeg det med at få i gang i det her skidt her. Og nu skal vi så se om, at jeg er heldig, at den her smørlevel, der sidder her, den virker. Og at det måske kommer ud et eller andet sted lige indtil videre, så ser det godt nok ud til, at det bare fiser ud ved siden af her. Og nu kommer det vist, tror jeg. Se om det kommer et eller andet sted. Nu kommer det ud dernede for neden, kan jeg se. Og så op foroven, så tror jeg, vi stopper. Det var da et realistisk svineri, jeg fik lavet her. Jeg tror i hvert fald, det har fået det fedt, det skal have det her nu. Nu må vi se. Ud, ud. Så er der smørfedt her. Det er altid dejligt, fordi at det har nok det samme egenskab som fugemasse. Hvis man først har det et sted, så har man det over det hele. En gang imellem, så er det godt være en god idé sådan at kigge rigtig nøje rundt omkring, fordi nu har jeg faktisk fundet en smørnibbel mere, som jeg ikke lige var klar over, der var der. Men nu er det så heller ikke helt vildt mange gange, jeg har smurt den her traktor rod med det. For der er et par steder mere, som jeg lige skal have smurt. Nu håber jeg, man kan se, når hvis jeg lige tænder min lygte her, hvis ellers den gider at tænde. Gider du ikke at tænde? Hvorfor gider min lygte ikke at tænde? Der var den. Fordi at, hvis nu man kigger lige bag ved slangen her, hvis jeg ellers kan få den væk, så hernede. Dyt. Der sidder sådan en blank fætter der. Det er sådan et sjovt kugleled et eller andet. Den sidder lige dernede. Som har forbindelse til det her styretøjsfis. For når man drejer på rattet, så drejer det der tandhjul, og så der bøjle, der sidder der. Men som man måske kan se her, så har jeg fundet ud af, at der er en smørnøbel mere. Som sidder lige der. Og nu er jeg så godt nok spændt på at se, om at den gider tage noget fedt, den der. Og nu kan jeg altså desværre ikke både holde min lygte og styre kameraet og rode med min fedtsprøjt på samme tid. Og så alligevel der, fordi nu har jeg fået lagt min lygte der. Den blinker godt nok lidt. Jeg tror, jeg skal kigge på den. Der er en eller anden lys forbindelse i det der fis der. Nu håber jeg så på, at jeg kan få den her til at tage noget fedt. Nu vælter det godt nok ud, den kan jeg se. Den er desværre ikke meget for det. Nu ser jeg, at jeg får den her ind her i stedet for. Det ser desværre ikke ud til, at den gider tage ret meget. Måske skal jeg prøve at se, om jeg kan få... Skal jeg have noget der tørre af, og så kan det være måske sidste udvej, det er at pille smørnippen ud, og så ser man, at der sidder et eller andet skrammel inde det der. Eller man kan være heldig at få den til at give noget, eller jeg har fået den til at tage noget. Jeg tror måske, at jeg var heldig at få den til bare sådan lige at tage lidt. Nu ser jeg sådan en bunke der, jeg lige skal have væk der. Nu er det svært at se for den der kæmpe bunke fedt, jeg har fået til at lægge der, men jeg var faktisk heldig. Og få den til at give noget, når jeg ikke prøver at tage noget af det der væk, der sidder med en finger der. Fordi hvis man måske kan se det herinde bagved der, så herovre, der ligger der en masse der. Og nu er det så fordi, jeg var heldig at få det til at gå igennem den der bøsten der. Og nu synes jeg faktisk, at det der styretøj, der er kommet til at gå lidt nemmere. Og nu er det der tandhjul, som sidder herinde bagved. Man kan slet ikke se det for den der slange der, men nu kan jeg så se den her, hvor jeg sidder. Nu vil jeg så lige prøve at se, om jeg kan få noget af det her snæsket på herinde bagved. Og så få den her drejet i form tilbage, så det kommer til at blive ikke så rusten, som det var før. Og nu kunne jeg måske også finde på, hernede ved den der fætter, der sidder der, der er helt dejligt blank der. Og så ser man ikke lige kan få noget olie puttet derned. Det tror jeg måske vil være en god ting. Yeah! Nu når jeg alligevel er smut ind i smørfedt, så kan jeg lige så godt fortsætte, fordi jeg nu vil have de her hjul her på. Nu kan jeg simpelthen ikke kan lade sig gøre for mig lige at få... Så en lille bitte klat eller to fedt prop ind i min bøstning her, sådan et lille godt stykke inden her. Og nu har jeg så krasset noget af det skrammel ud, som sad herinde i her.
Og nu er der så chance for at igen få det her snask ud over det hele. Og nu må vi se, om det bliver nemmere for mig at få det her hjul her på, eftersom at det var lidt svært, da jeg skulle have den af. Men nu har jeg så gjort det sådan dejligt rent her. Nu prøver jeg nu da så gerne. Men måske have noget af det der, der sad der lidt derinde bagved der. Det kunne måske være en god idé. Der kommer sikkert noget ud alligevel. Wow. Jeg tror, det her det bliver en helt, helt bedre, end det var før. Jeg skal så bare lige se, om jeg kan finde det der hul, der, hvor den her lille split her, den skal sidde i. Det var der. Nu behøver man ikke at bøje de her splitter her sådan helt vildt, bare sådan de lige sidder der. Wow. Og nu har jeg så stadigvæk sådan fornemmelsen af, ja, nu har jeg lige tørret mine fingre, så den ikke får fedt på rattet, at det her styretøj her, det kommer til at gå en hel del nemmere, end det gjorde før. Fordi nu har jeg også simpelthen det der sjove kuglelæde der, som jeg viste lige før, der har jeg så både puttet noget fedt, eller både olie og fedt i, og det tror jeg måske, det blev rigtig godt. Nu er jeg så kommet dertil, at jeg gerne vil have skiftet olien på den her motor her. Og nu er det som altid skruet sådan sammen, at sådan en prop der har en skide træls placering. Fordi at nu hvis jeg piller den her af, så vælter olien ud over det hele. Og det som jeg meget gerne vil have gjort, det var at nu når jeg får olien af, så vil jeg have taget et nippelrør og så lige her. Og måske med en slutmuff på enden, eller en bøjning, og så en prop i. Men det eneste jeg har, det er et nippelrør, hvor der sidder sådan en kuglehane her i, for det er tårtendelgevind, det der. Så indtil videre, så tror jeg bare, at jeg putter proppen i det, når jeg er færdig med det her. Men nu vil jeg så prøve at gøre et forsøg, som jeg har gjort nogle gange før, hvis der er sådan nogle ting, der har sådan en træls placering her. Nemlig, jeg vil se, om jeg sådan lidt hurtigt kan pille den der prop derud, og så få det her nippelrør jogget i, sådan at det meste af motorolien, jeg kan få det ud igennem det her rør her, og så ned i min bakke her til at stå her, ned på gulvet her nedenunder. Og nu har jeg sådan lidt mange ting i vejen her. Nu er det så der, at I kan se ret meget til, hvad der er, jeg laver her. Nu skal jeg så lige have befriet min klud, som er kommet til at ligge under kamerastativet. Ups, sådan. Og nu er der en chance for at få lidt olie ud over det hele her, men det er der sikkert ret meget, der gør ved. Nu skal jeg så se, hvordan jeg får placeret mig bedst her, fordi at det, jeg gerne vil, det er nu, når jeg så lige har løsnet den der, så lige får en finger for hul der, så olien ikke pisser ud over det hele, men det er sådan. Der er ikke ret meget plads her. Jeg kunne måske også bare prøve noget andet, nemlig lige snart jeg får den her prop her ud, så putte den her ind på. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Det er sådan set ligegyldigt, hvad jeg gør, så får jeg ulover det hele. Nu prøver jeg så at se, om jeg kan løsne den her, sådan at jeg ved, at den ikke har fat i gevindet mere. Hvis jeg skal gøre det med fingeren, nu har jeg så været snedigere. Løsne den her i forvejen med en nøgle, og nu har jeg faktisk, ups, nu har jeg den af her. Kan jeg være hurtig at gøre det her, uden det vælte ud over det hele? Upsi! Det var i hvert fald meget tæt på. Nu skal jeg lige have min klud hernede, så lige har det værste af det her tøjet væk her. Fordi nu er jeg ikke interesseret i at få olie over det hele, og heller ikke ned på gulvet, men nu får jeg heller ikke olie ned på gulvet, fordi jeg har min spildbakke til at stå hernede, som så er halvdelen af sådan en, eller det er sådan en 10 liters dunk, hvor siden er skåret ud af, som de fleste måske har. Nu kan jeg så lige flytte den her. Ja. Og måske så skulle jeg så lige se, om jeg kunne dreje den her lidt mere. Så burde det sådan set bare lige være at åbne hanen her. Men ellers lige at skrue proppen her af her op ovenover her på motoren. Nu siger jeg det så lige igen. Ja, jeg ved godt, der er nogen, der mener, at man skal tag sin motor og så starte den, så den varmer op, inden man begynder at pille olien ud. Men det gør jeg så ikke, fordi at nu skal jeg så simpelthen lige kan åbne den her, uden at det vælter ud over det hele. Det kan bare så gå sådan rimelig stille og roligt. Fordi at nu er det sådan set bare, lad det her passe sig selv. Fordi at
Nu er klokken ved at være faktisk snart 2:30, og jeg har ikke fået middagsmad endnu, og der er snart ikke mere strøm tilbage på kameraet, så nu er mindst det der olie, der det står og passer selv med at løbe ned i den der bøtte der, så kunne det måske være, at jeg skulle lade noget mere strøm på kameraet, og så få noget at spise. Ja. Nu har jeg så lige snydt lidt og sprunget lidt i tidsfaktoren, fordi at nu har jeg fået olie på motoren igen. For det første fået proppen i igen, ja. Og fået olie på motoren igen, og nu har jeg så lige fået noget mere luft i dækkene, og stadigvæk så synes jeg, at det her styretøj her, det begynder at gå meget bedre. Og nu mangler jeg så kun lige én ting, jeg vil gøre, inden jeg prøver på at starte den, fordi at der er lige en enkelt ting mere, der skal smøres. Så nu havde jeg sådan set håbet på, at jeg kunne nå noget mere i dag, men jeg har så lovet magikken at hjælpe hende med en ting, og det har jeg snart skulle have hjulpet hende med i lang tid, det der, så det må jeg nok hellere få gjort. Og nu er det sidste, som jeg mangler at gøre, det er lige, at jeg skal have smurt mit håndtag til håndbremser, yeah, som sidder her. Og de sidste gange, jeg har brugt den, så har den virket sådan lidt træ i det. Så derfor så prøver jeg lige at give den noget sprøjt her, sådan lidt. Og så ser man ikke, at det kommer til at hjælpe mig, når det sådan lige trækker lidt ned, det her. Nu blev det her helt diel meget bedre, end det var før, fordi nu hvis jeg træder koblingspedalen ned, og trykker den her ned, og så slipper koblingspedalen, så holder den her. Og når jeg så træder på koblingen igen, så hopper den selv op der. Og ved I hvad? Det har den aldrig nogensinde gjort før, nej. Nu mangler vi så faktisk kun én ting tilbage at teste. Ja. Og det er jo selvfølgelig, om maskinen det kan starte. Og nu er nok hellere lukkende til motorrummet her. Nu er der jo så kun en meget begrænset sæt benzin på den her fætter her. Og nu kan det måske være, der hjælper. Og åben for benzin, hvilket jeg er god til at glemme en gang imellem. Og nu er det så lige det, om der er noget strøm på den, fordi det har jeg faktisk ikke tjekket, om det er det. Men det finder vi så ud af lige om lidt. Nu kan jeg så aldrig nogensinde huske, hvad der er oppe af, hvad der er nede af på det her skidt her. Nu skal jeg så lige åbne her ned igen, fordi så kan jeg huske, fordi at jeg synes, huset er noget med det her, det vinder om, men det er super. Så er vi klar til testing. Det var så det, der blev til i dag. Det var altså meningen, at jeg skulle have pillet med en anden ting, men det kan jeg så se, at det når jeg ikke. Og nu håber jeg alle sammen af jer, som kigger med, som synes, det er spændende at se en god film, synes, at den her film den har været en god i dag, fordi den blev sådan lige en hel del længere, end de sidste mange, jeg har lavet. Så det var det.